Jeg synes, det vigtigste er, at den studerende skal brænde for det, de laver. Den studerende er i gang med et forløb nu, formoder jeg, hvor de skal finde ud af, hvad det er, der interesserer dem meget, og hvad det er, der interesserer dem mindre. Og det, der interesserer dem meget, synes jeg, de skal forfølge. Og hvis de gør det godt, og det går jeg ud fra, at de gør, fordi engagement giver motivation, så tror jeg også på, at det vil skinne igennem til en jobsamtale. Så gå efter det, I synes er sjovt, og gå ikke efter det, der hvor pengene er højst. Gå ikke efter det, som mor og far siger. Gå efter det, som I synes er sjovest, det kommer I længst. Det kan jo godt lyde lidt banalt, men mit allerbedste råd, når man lige er startet, det er, at man skal huske også at have det sjovt på sit studie. Det skal være sjovt at arbejde, det skal være sjovt at studere, fordi ellers så tror jeg, at man måske, så er der en risiko for, at man har valgt det forkerte. Og så skal man selvfølgelig, som jeg nævnte tidligere, man er nødt til at gøre sig nogle tanker om, hvordan man kan bruge det ude hos sin virksomhed. Fordi en ting er selvfølgelig, at virksomheder er interesseret i ny viden, men vi er også interesseret i, hvordan den nye viden skal hjælpe virksomheden inden for de forskellige udfordringer, vi har. Så hele tiden finde ud af, hvordan vil jeg bruge det her i en virksomhed? Hvordan kan jeg bidrage hos en arbejdsgiver med de ting, jeg har lært? Ja, altså jeg vil sige, jeg får rigtig mange ansøgninger fra folk, der også går på studiet omkring, om der er noget søndagsarbejde, eller at de må komme ind en gang imellem og være med. Og der vil jeg sige, at de ansøgninger, jeg får, hvor ansøgere har været inde og få noget erfaring tidligere hos andre mailerforretninger, eller har været der om søndagen, eller har lavet noget frivilligt arbejde i en periode, eller bare har været med for at høre, om må jeg sidde herinde og bare kigge, hvordan foregår det at være på et mailerkontor. Det er en klar fordel.